Halløjsa og velkommen til Tool Torsdag. Denne her gang med Milwaukees spritnye Demolition rundsav, kalder jeg den. Altså en rundsav, som er specielt udviklet til at køre i træ, hvor der kan være søm og skruer, og den kører bare videre og efterlader stadigvæk et mega nice snit. Det her, det er en rundsav, jeg har ventet på. Jeg testede den, prøvede den, da jeg var på Milwaukees årlige World of Solution Tour i Monaco sidste vinter. Og siden da har jeg gået og ventet på, at den skulle lande her i værkstedet. Jeg har snydt lidt, jeg har haft pakket den op og prøvet den, og jeg kan kun sige, venner, det her, det er en rundsav, der er frem i verden. Nu skal vi have den pakket op. Så, her i boksen kommer naturligvis Demolition rundsaven. Den ligner en fuldstændig klassisk rundsav fra Milwaukee. Den har den feature, at den også kan køre på skinnerne. Så kommer den med den hvide klinge som standard. Og det jeg så har i dagens anledning, den røde Nitrous Carbide Blade, som jo altså er en virkelig sej rundsavsklinge. Den skal vi selvfølgelig have på. Og udover det, så er der naturligvis en lader i kassen, og så er der Milwaukees helt nye, mega stærke Pro Lithium Forge batterier. Og det her, det er jo altså et batteri, der virkelig har noget power. Det er deres M18-serie, og så er det 12 ampere. Når det kommer på denne maskine, så kører den igennem alt. Som jeg sagde, så kan denne her nye rundsav jo altså via sit track her nedenunder passe på skinnerne. Det er mega fedt. Derudover så er det jo en klassisk rundsav, du kan snitte i smi, hvor du simpelthen lige spænder de her to op, så kan du skære i smi op til 45 grader. Her på den anden side her kan du løsne alt efter hvor dybt du skal skære. Dybdestop. Du kan spænde, så den sidder mere til skinnen med de her to skruer. Og når man så lige kigger herned, så sidder der en sort knap hernede, som der er mange, der ikke lige helt forstår, hvad er. Og det er, når du skal sætte klingen på, så kan du stoppe den her i at køre rundt, sådan så du kan spænde klingen. Og det skal vi til nu, fordi vi skal nemlig have lavet det fedeste snit ned igennem et gammelt gulvbræt med søm i. Så skal vi have sat den røde bandit på. Og der går jeg simpelthen ind her nu, trykker på stoppet heroppe foran her, der. Så jeg låser her. Tager den af. Så skal jeg så lige pakke min Nitrous Blade klinge op. Og som altid, når du arbejder med rundsaven på at sætte klinger på, eller skal lave et eller andet, af med batteriet, så ikke du lige pludselig kommer til at starte den, og vi har ballade med fingrene. Når du sætter klingen på, så skal du se ned på pilen, som jo viser, at klingen skal dreje den her vej rundt. Det giver også god mening, for du skærer den her vej, og så skal den skære den her vej. På rundsavsklingerne er der også pile, som viser, hvilken vej den skal vende. Der, så passer pilene med pilen på den her. Så lægger du din skive på, træder du din skrue. Når du så spænder den, så trykker du på stoppet om på den anden side, så at klingen bliver låst. På med batteriet. Op med skinnen, og naturligvis, når vi skærer med rundsav, briller og høreværn. Altid. Voila! Demolition rundsaven har været en action. Det jeg synes, der er fantastisk, det er, at den stadigvæk leverer et fuldstændig magisk smukt snit, selvom den skulle møde søm. Det var Tool Torsdag for i dag, hvor jeg testede den spritnye Demolition rundsav fra Milwaukee. Hvad der kommer næste gang, kan jeg ikke løfte sløret for, men lige om hjørnet skal jeg endnu en gang på World of Solution Tour med Milwaukee. Den her gang til Rom. Der kommer nogle mega fede nyheder, som jeg glæder mig til at få ind i værkstedet, så I kan se, hvad der er og gå og glæde sig til. Abonner, kommenter og like, så vi kan få alt det fede værktøj ud i verden. Adios.